Det her er noget lidt anderledes, end jeg plejer, men jeg synes, at det kunne være rimelig sjovt at lave noget nyt. Også sådan, så I ikke altid skal se på det samme, fordi selvfølgelig er det jo mest min træning og min mad og sådan noget, som det handler om, og som jeg går op i og sådan noget, men nu vil jeg også prøve at dele noget andet. Og det var egentlig noget, jeg spurgte om for lang, lang tid siden på min Instagram, om det var noget, jeg kunne tænke jer at se, og der var stemning for det, så nu tænker jeg sgu bare, at jeg prøver at fortælle lidt om det. Det jeg fortæller jer i dag, det er en forfærdelig Tinder-historie. Det er faktisk kun mit anden mest forfærdelige. Og min allermest forfærdelige, den er så forfærdelig. Og hvis jeg skal fortælle den, så skal jeg i hvert fald have mindst 200 likes, fordi jeg betalte en høj pris for en rigtig god historie. Og så skal deles med verden, så skal jeg også lige have en lille pris for den, vil jeg sige. Så like den her video, inden den går i gang, og så kan det være, du får en, som er endnu mere cringeworthy. Ja, måske jeg skal lægge ud med at sige, hvis du ser den her filmmakker, så tag det som en konstruktiv kritik. Det er måske ikke lige sådan en date skal være, jeg tror det var mit bedste bud, fordi det var ikke drømmescenariet. Men som så mange unge kvinder, så har jeg jo også haft Tinder. Det skal lige siges, at det her er nok et års tid siden, tror jeg. Lidt over et år. Ja, jeg havde Tinder dengang. Ikke noget, jeg har mere. Nu har jeg ligesom en dejlig en, som jeg er rigtig glad for. Og så behøver jeg ikke rigtig bruge tid på den der ene verden mere, så det er dejligt. Men ja, jeg var på date med den her fyr, og jeg havde skrevet med ham inden jo, sådan kun lidt kort. Han lød meget sød og ambitiøs, og virkede også til at være sådan rimelig intelligent og sådan noget. Og det kan jeg rigtig godt lide, hvis man er sådan, så det ved jeg ikke, det er faktisk noget, jeg går ret meget op i. Man er sjov og intelligent og sådan noget. Han virkede som en, der kunne finde ud af at give modspil, og man kunne få en fornuftig samtale med. Så tror jeg, han også rigtig flot ud, hvilket jo bare er et plus. Det er virkelig ikke det, man går efter, men det gjorde han, og det kan man selvfølgelig lade være med at kigge på Tinder, let's be honest. Altså, man kan jo altid sige 100% efter personligheden, men hvis man skal bedømme nogen ud fra et billede tit, så er man jo nødt til at lide sådan, at det er noget, jeg kan lide. Men i hvert fald er han så nydelig ud. Ja, så vi aftalte, at han skulle komme og hente mig. Han havde bil, og så ville vi køre ud til sådan en kyst, der ligger lidt herude af. Og gå langs vandet og få en god snak og sådan noget. Så det så jeg frem til. Kommer dagen, jeg er lidt spændt. Og han kommer og henter mig, og jeg kan ikke rigtig finde ham. Jeg kan godt se, at der står en fyr med en bil, men jeg tænker, at det er ikke ham. Fordi ham her ser helt anderledes ud. Det viser sig, at det er ham. Men eftersom, at altså, det er ikke det, det kommer an på for mig. Altså, det var jo ikke fordi, at ham her, den anden, så forfærdelig ud af noget. Han lignede bare ikke ham på billederne. Jeg ved ikke, han så sådan lidt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Det var ikke det, som man havde forventet, men det var heller ikke, fordi det var skidt, hvis I ved, hvad jeg mener. men det er jo ikke det, det kommer an på, så vi ser jo hej og gav hinanden krammer, og jeg tænkte, nu skal vi videre og snakke sammen og hygge og sådan noget, så det var fint. Jeg er lidt stille i bilen, han siger ikke så meget, og vi smalltalker bare lidt, tror jeg. Jeg kan faktisk overhovedet ikke huske, at vi snakkede om bilen. Jeg tror ikke, det var så meget. Men ja, så kom vi ud til den der strand der, og han går rimelig meget hurtigt ud af bilen, og sådan begynder bare at gå. Og jeg går bare bag ved ham hele tiden. Altså sådan, vi skal over sådan mange sten, sådan høje sten, og han laver bare nærmest sådan noget parkour over. Parkour! Og jeg skal nærmest løbe for at følge med, sådan han kigger ikke tilbage for at se, om jeg er med, og hjælper mig ikke over eller noget. Og det hele er sådan meget underligt. Han ser ikke rigtig så meget. Han går bare der rigtig hurtigt foran mig. Hele tiden foran mig. Ikke ved siden af mig, kigger ikke rigtig på mig. Altså, det er mega underligt. Parkour! Extreme! Parkour! Men altså, jeg prøver bare at få bedst ud af det, og tænker ikke, at han er lidt shy, eller ved ikke, hvad han skal, eller sådan noget. Så jeg spørger sådan meget ind til ham. Det er mig, der hele tiden spørger til noget, for så bliver der ikke sagt noget. Og han var så slet ikke. Han var ikke rigtig så ambitiøs alligevel. Det var noget, man skulle overtage sin forældres firma, og
det handlede om, var ikke noget, han overhovedet havde styr på, når det kom til stykket. Men der var et år til, så det kunne han nok godt nå at lære. Nu vil jeg heller ikke sige for meget, altså hvis nogen kender om det, også lidt synd. Men det er i hvert fald noget, som man ikke bare lige lærer på et år. Altså, ikke hvis det skal være en succesfuld business i hvert fald. Så det var sådan lidt, okay, så det går ikke rigtig op i. Og så boede han med sine forældre der faktisk længere fra Aarhus. Var så i Aarhus en gang imellem for at besøge sine kammerater, og det var derfor, at vi havde set hinanden på Tinder. Ja, og så lavede han vist ikke rigtig noget lige nu. Han vidste ikke helt, hvad han ville, og det er fuldstændig fair. Det er sgu svært at vide, hvad man vil. Men det ved jeg ikke. Der var heller ikke rigtig noget, han brændte for. Han brændte i hvert fald slet ikke for at tage det der firma. Ja, det virkede bare sådan lidt skørt. Når vi går der, og jeg spørger ind til alt mulige ting, og så lige pludselig så tager han smøger op af sin lomme, og så spørger han, om jeg har noget imod, at han ryger, og så siger han, nej, du følger mig, selvom det er et rimelig stort minus for mig. Altså, det må han selv om, men det er ikke sådan i min type, at man ryger. Det er jo bare, ja, min præference. Og så siger han, du er vel ikke? Nej, det gør jeg så ikke, siger jeg, men du gør bare, hvad du vil. Og så begynder det meget underligt, så siger han, ja, det er den eneste afhængighed, jeg ikke har kunne komme af med. Og så står man der på første date ude i kysten, i gang med at gå i skoven, og så har lige fået at vide, at det er den eneste afhængighed, han ikke har kunne komme af med. Og det udvikler sig bare til, at resten af turen er sådan en snak om, hvordan han fortæller, hvordan at hans venner tager en masse stoffer, og at de kan ikke finde ud af at håndtere det. Og han er meget sådan meget stolt over, at han selv kan finde ud af at håndtere det rigtig godt. Har styr på det og balance i det og sådan noget. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er ude i en skov jo, og jeg kan jo bare lige komme væk fra situationen. Igen, man må gøre lige præcis, hvad man vil. Man skal da bare gøre det, hvis man vil. Men det er jo ikke lige mit scenarie, og det er ikke noget, jeg har lyst til at omgås med. Men nu er jeg jo ligesom der og skulle gøre det. Så jeg var sådan, nå, ja, okay, altså, det er fint nok. Og så begyndte han at snakke om, at han også har drukket rigtig, rigtig meget alkohol. Og faktisk blev nødt til at stoppe det, fordi det blev for meget. Og det er jo sådan, det er nok alligevel et kæmpe minus for mig, hvis man ikke kan finde ud af at styre alkohol og sådan noget. Altså især på grund af min far og det hele. Så efter han har sagt det, så begyndte jeg at blive sådan lidt spydig i min svar og sådan noget. Fordi jeg kunne mærke, at nu er jeg absolut ligeglad med den her situation. Og han måtte egentlig godt mærke lidt, at jeg nok gerne ville hjem. Han skulle komme hjem, altså, eller så skulle jeg bare finde en bus et eller andet sted, men det var sådan, ja. Og så snakker han også om, at han gerne ville til Rusland, og gerne ville være helt fucked up, som han sagde. Altså, det er citeret fra ham med hans kammerat, hvor jeg siger, at det siger måske også lidt. Og det var en af de der spydige kommentarer, som ligesom begyndte at komme til, at nu blev jeg sådan lidt, jeg er ikke interesseret, Marker. Altså, hvem siger sådan noget på første date? Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg slukkede lige mit kamera kort øjeblik, så hvis der er lidt forskel i zoom, så beklager jeg. Men igen, jeg ved ikke, hvad man kan sige sådan noget på første date, og jeg ved ikke, hvordan man kan tage på en date, og så ikke lægge op til snak. Så ja, vi går der, og han snakker også lidt om weed og sådan noget, og en masse af det. Ja, så vi er oppe på i hvert fald noget coke og LSD og det, Emma og sådan, du ved, han havde styr på alt det der. Ja, jeg kender ikke så meget til den verden. Og alkohol og video, og ja, der var bare vist ikke det, han ikke havde prøvet efterhånden. Det var bare den der attitude med, hvordan han bladrede sig med, at ja, han kunne styre det, og altså sådan, og det ved jeg ikke, prøvede at belære mig om, hvordan tingene fungerer og sådan noget, hvor det sådan lidt, jeg er overhovedet ikke interesseret i det der, altså jeg ved ikke, hvorfor det vi skal snakke om på første date, jeg skal ikke ud og prøve en masse lort, men ja, jeg tror måske, det var det mest indholdsrige i hans liv, så det var det, han ville snakke om. Men ja, vi kommer endelig op til bilen, og let me tell you, der er gået 2 timer. Vi har gået rundt i 2 timer ind i den skov, og jeg er også sådan lidt, bliver jeg slået hjem nu, eller hvad? Altså, ej, men selvfølgelig var jeg ikke, men jeg var sådan, jeg var træt i situationen, det var lang tid at bruge med en, så man ikke føler sig helt tilpas med. Fordi jeg var klar, at han ikke ville gøre noget, selvfølgelig, men han var jo en flink fyr, og han virer bare meget, meget forskellige holdninger til livet.
Ja, men vi kommer op til bilen, og så vil han så køre mig hjem. Og så siger han, at det er godt nok også dejligt nu, hvor han er begyndt at have en pause på weed, at han kan køre uden at være bange for at blive stoppet. Også fordi, at han plejede at deal, og så plejede han at have det i bilen, og det var også rart, at han ikke havde det lige nu. Og så tænker jeg da også, at det er super rart, ja, når du nu ligger og kører rundt med mig. Altså, fuck man, det kan man ikke være bekendt. Hvis man, altså, det var jo bare heldigt for mig, at han havde en pause lige nu. Ellers så havde vi måske kørt rundt med en masse stoffer og sådan noget. Hvad er det for noget? Så ja. Og det kan jo godt være, at han ikke var. Det kan også godt være en løg. Altså, det ved jeg ikke. Han var ikke den mest forværdige kilde i hele verden. Så jeg var jo ret meget stille på vej hjem. Og ja, så sådan lige inden han sætter mig af, så får han også lige sagt, at han støtter også op om, at jeg squatter. Ha ha ha. Og jeg sådan, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg får stammet frem. Det var rigtig hyggeligt. Det var det. Og det lyder bare ikke troværdigt overhovedet. Altså, det er sådan en, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, så jeg siger bare lige det her. Og jeg kunne bare se på hans blik, at han var også godt klar over, at vi skulle ikke se hinanden igen efter det her. Så det var altså noget, at han kunne godt forstå, at det var ikke en ideel situation, der havde fundet sted. Så sluttede den dag ligesom. Og det har været nogle af de værste timer i mit liv. Men det var min forfærdelige tænderhistorie. Nummer 2. Anden mest forfærdelige. Nummer 1 er en lang historie, som egentlig er meget mere indviklet og ikke kun omhandler en date. Og det er sådan en, hvor man tænker, det er sådan noget, sker ikke. Men det er sket. Så hvis du gerne vil høre den, så hop ned og like. Og så synes jeg selvfølgelig også, at du skal subscribe, fordi så er du jo klar til, når den video kommer ud. Og så må du også rigtig gerne smide en kommentar, hvis du har prøvet noget. En forfærdelig Tinder-date, så vil jeg også utrolig gerne høre om den. Du kan også altid gå ind og følge mig på min Instagram, hvor jeg hedder Katrine Rosenqvist. Eller du kan følge mig på min Snapchat, hvor jeg hedder Kat Rosenqvist. Det var alt for den her gang. Jeg håber, I kunne lide en ny form på video. Jeg håber, I synes, det var humoristisk, og om ikke andet kan grine lidt med mig af den her meget sørgelige, meget forfærdelige situation. Vi ses snart igen. Hej!